knupsende, kan man sige, efterhånden. Det er jo også det, hun lærer. Det er jo fuldstændig, de leger jo kampen. Og han Også 25 kilo, det er lige samme. Ja. Det er godt, hun kan blive lidt brugt, fordi sådan der har hun jo ikke larvet før, kan man sige. Nej, men jeg tror ikke, hun har haft den der mulighed, fordi der er for mange hunde herovre til, at man kan sige, at de har kunnet have tingene sammen. Ikke? Så jeg ikke kan lære ham. Det er ikke afbrudt.